velkommen til Midcrit 2016-2017 fan. Vi starter lidt ud. Fordi den løbende fra K-Fake. Morgensunder. Netrocrit. Fejfak. Go close your body. Har vi heksen med i? Nej, jeg skal 50. Gå her. Knalding. De er ude på produktionen. Sætter mig til Kraken Crackers. Det minder meget om spørgsmål. Ja. Det er sådan her. Jeg glæder mig til det. Og vi har 4 kasser af dem. De blev købt til dobbelt. Så yes. 400. Så det er jo fedt nok. Har vi et nyt batteri fra AFAC, som er kommet ud i år. 36 rød og lemonfarve. Pioner med sølvfarvet haler og cracking. Endnu en morning. Så har vi kineser på tube, som også var sidste år. Der har vi gang med 2. Samme rør også. Yes. Og så har vi luftbomberne, shotbombs. Endnu en nyhed. AFAC's guldraket. Eller raket, som. Og så kommer der sådan noget, der er udgået, som faktisk er blevet nærmest gjort halvt ulovligt, men jeg fandt dem ikke. Jeg ved ikke, hvorfor vi fandt dem. Jeg fandt dem, men jeg fandt dem altså i en royal butik.